Hvad gjorde han det? Han kørte sgu lidt i bus. Nej. Hej, Kåre. Hvad fanden sker der? Det er vildt. Kåre. Der var lygteglas og fanden noget. Og foran, der var helt bulen. Det er godt. Det er så fandme. Nej. Han har bare kørt det. Kåre på fanden. Ej, prøv at se der for. Den er lavet blå passen, kom lige der. Ej, Kåre. Han var smadret hele bilen på 2 vendinger. Så vildt. Gør jeg det her igen, Kåre? Jeg kørte bare ind i bussen derovre. Prøv at se julesporet der. Det er bare smadret. Det er bare fuldstændig bollet, alt det her. Ej. Der kom der bare en klump. Det var fedt.